skal stå med ubetændt hvide pæk og kigge os rigtig godt på. Så er det, du skal tage armen ud hver gang I drejer høft, så det er, at vi har været godt. Så det er, at vi kan køre op. Kör, Johanna! Nu er det sgu vasken. Ja, nu kan jeg køre. Hun er nummer 3, og Johanna har nummer 31. Hvem blev hun af? Hun sidder sgu der nu. Er det stop? Kører hun bare den anden vej? Ja.